Velkommen til cloudco.dk. Vi viser nu, hvordan du installerer vores backup-løsning CloudCo Pro. Alle backup-løsninger er tilgængelige fra vores hjemmeside, hvor du også kan downloade programmet og tilmelde dig. Start med at åbne en internetbrowser og skriv cloudco.dk. På hjemmesiden kan du også læse om vores andre backup-løsninger, nemlig CloudCo Sync og CloudCo Home. Men vi skal installere CloudCo Pro, så jeg går op under fanen Produkter og vælger Pro. Du kan prøve produktet gratis i 30 dage, og på siden her kan du læse detaljer om backup-løsningen, blandt andet om dets funktioner og priser. Med CloudCo Pro får du komprimeret data. Det vil sige, at har du eksempelvis 10 GB, du ønsker backup på, vil de som oftest fylde mellem 7 og 8 GB, så der er god plads, uanset hvilken løsning du vælger. Nederst på siden kan du tilmelde dig CloudCo Pro og prøve programmet gratis i 30 dage ved at klikke på linket her. Og så kommer der en formular frem. Udfyld formularen med virksomhed, navn, e-mailadresse og telefonnummer og et unikt brugernavn til at identificere dig med. Er du ikke virksomhed, springer du blot det første felt over. Under brugernavn kan du bruge virksomhedens navn eller et navn, som er nemt at huske. Ønsker du backup af Exchange postkasser, skriver du antallet her. Inden du tilmelder dig, beder vi dig at læse vores forretningsbetingelser og acceptere dem. Nu er du klar til at tilmelde dig CloudCo Pro. På tilmeldingssiden har du mulighed for at hente CloudCo Pro til Windows og til Mac. I denne præsentation bruger jeg Windows og klikker på den for download. Programmet du downloader er en exe-fil, og nogle browsere er påpasselige med den type filer, fordi de potentielt kan være farlige. Det er de dog ikke i dette tilfælde. Her er det en udpakningsfil, så i stedet for kasser trykker du på behold. Bruger du en anden type browser, kan proceduren være lidt forskellig fra den, jeg viser, men essensen er den samme. Godkend og behold. Nu er programmet downloadet. Du er tilmeldt CloudCo Pro, så vi lukker browseren. For at installere programmet, dobbeltklikker du på ikonet og vælger Kør. Herefter har du mulighed for at vælge sprog, og jeg vælger dansk. Installationsguiden byder dig velkommen, og du starter med at klikke næste, og vi beder dig om lige at gennemlæse vores licensaftale, acceptere og trykke næste. Installationsguiden foreslår en placering i programfiler og CloudCo Pro. Det passer mig fint, men ønsker du en anden placering, kan du skrive den i placeringsfeltet eller bruge gennemse-knappen. Med placeringen på plads trykker du på næste. På min computer er der flere brugere, og jeg ønsker, at alle skal kunne bruge løsningen. Ønsker du noget andet, vælger du kun for mig. Tryk på næste og derefter installer. Installationen af CloudCo Pro er nu afsluttet, og installationen foreslår, at vi starter CloudCo Pro. Er du allerede bruger af cloud-løsninger hos CloudCo, trykker du på Allerede bruger og logger dig ind med dit brugernavn og password. Er du ny bruger og bare ønsker at prøve produktet, indtaster du dit brugernavn fra tilmeldingsformularen og et password på mindst 6 tegn. Her kan du bruge både store og små bogstaver, tal og specialtegn. Jeg bruger selv et password, som jeg kender og kan huske, og som jeg ved er sikkert. Så indtaster jeg min e-mailadresse og trykker send. Så dukker der en backup-set-guide op. Du kan have flere backup-sæt kørende hos CloudCo, og navnet her vil jeg ændre til noget mere sigende for mig. Under fil backup kan du på listen vælge, hvilken type backup du ønsker at bruge i din opsætning. Jeg ønsker at lave en almindelig fil backup af mine dokumenter. Når du starter programmet første gang, kommer der en guide, der hjælper dig igennem den første opsætning.
Jeg vil gerne have backup af min desktop, dokumenter, favoritter og min Outlook mailbox. Men jeg har også en enkelt mappe mere, jeg gerne vil lave backup på. Den finder jeg ved at trykke på avanceret. Den ligger på mit C-drev og hedder delt. Når jeg er færdig med at vælge mapper, er jeg klar til at gå videre. Og på skemaet, der nu dukker op, trykker du på egenskaber. Her kan du vælge, hvilke tidspunkter du ønsker at foretage dit backup. Skal det være dagligt, ugenligt eller månedligt eller noget helt andet? Jeg kan vælge periodisk backup eller på et bestemt klokkeslæt. Min computer er tændt fra morgenen af, så klokken 9 er fint for mig. Cloud Cobro giver dig valget mellem en standardkryptering og en krypteringsnøgle. Og vi skal gøre opmærksom på, at bruger du en anden end standardkrypteringsnøglen, er det kun dig, der kan hente filerne igen, og mister du krypteringsnøglen, er dine data tabt. Jeg vælger standard og trykker OK. Så gemmer jeg indstillingerne, og nu er jeg klar til at tage mit første backup. Fra nu af vil du hver gang, der er lavet backup, modtage en e-mail med information om din backup er gennemført succesfuldt, eller om der er registreret fejl i processen. På den måde er du hele tiden ajourført med Cloud Cobro. Over under bruger kan du i øvrigt tilføje yderligere e-mailadresser, så der er flere modtagere af beskeden om backup-resultatet. Under indstillinger har du masser af muligheder for at opsætte programmet, så det er tilpasset lige netop dig og dine behov. På vores hjemmeside cloudco.dk kan du finde en udførlig brugervejledning under menupunktet support/FAQ og downloade et produktmanual. Du er nu klar til at foretage backup. Du kan manuelt starte din backup ved at klikke her, eller gå ned i dit systemikon i menulinjen, højreklikke og køre dit daglige backup eller en af de andre funktioner. Ønsker du at gendanne dine filer, kan du gøre det ved at klikke her. Jeg vil nu lave mit første backup og starter med at klikke på Cloud Cobro-ikonet på skrivebordet. Så kommer backup manageren frem, og jeg vælger backup og sætter i gang med OK. Nu starter det første backup, og det første backup vil altid tage væsentligt længere tid end de efterfølgende, idet alle de informationer, du ønsker at sikre, først skal uploades. De efterfølgende backups tager meget kortere tid, idet du kun laver backup af de filer, der er ændret i siden sidst. Nu kan du trygt læne dig tilbage og være sikker på, at dine data ikke går tabt. Fremover vil du på en hvilken som helst computer, hvor programmet er installeret, kunne genskabe dine data og filer via dit login og password, akkurat som de var ved din seneste backup. Tak fordi du kiggede med.